Halløjsa, det her er så vores kanal, og Ramsey, hvis du ser med, kan du lige skrive din, hvis du har en YouTube-channel nede i kommentaren, så lægger lidt shout-out til den. For mange tak for at have bygget mit psykoflotte casino og min hus udefra, eller sådan noget. Du var godt nok lidt dyr at bygge med, men herregud. Ja, det er selvfølgelig ind. Men det her, det bliver i hvert fald vores kanal. Og vi kommer til at lave en del Minecraft og sjovt. Måske lidt Borderlands på et tidspunkt. Så ser vi. Det var bare det. Ja, hvis I har et spil, som I gerne vil have, vi spiller, så tag lige og skriv det i kommentaren. Så ser jeg, om jeg kan finde ud af det. Altså, jeg er ikke den rigeste i verden. Nu ser vi. Bye bye. Eller, hvad skal vi tage som auto? Det finder vi ud af. Ses!